Så er vi ikke her. Velkommen til noget Minecraft med Simon. Vi spiller simpelthen noget Prison. Hej. Og ja, og som I nok kan se, så starter vi sgu lige helt fra begyndelsen. vi har nemlig startet her. Faktisk her i dag startede vi faktisk. Og vi har bare retter på mikken. Det er bare mine lidt og sådan, og undskyld, jeg ved ikke godt, det er bare ret, jeg skal bare ret på den. Simon, har du rettet omvendt S endnu? Det ved jeg ikke. Nej, du har ikke, det er du ikke rettet på. Skal du ikke fjerne hovedet? Hvad? Skal du ikke fjerne noget hovedet, min pickaxe er bare så god. Jamen, må jeg bruge den? Det er godt, mand. Så prøv at bygge det igen. Prøv at bygge det igen. Okay, så vil jeg kan se, så er den her server Cookie Craft Prison. Ordet er faktisk meget simpelt, det er bare play.cookiecraftprison.com. Så ja. Håber I vil joine. Ja. Den er rigtig, rigtig sjov. Jeg går bare den der stund der. Den er rigtig, rigtig sjov. Jeg laver udvendt igen, ikke også? Nej. Det gør du ikke. Nej, roligt, det gør du sgu ikke. Fuck, lige du bare flyver i luften lige nu. Det gør jeg ikke. Det ligner det, hvad du gør. Fordi du stinker af smør. Fordi jeg stinker af smør. Hvad er det for en lille O, du har lavet? Vi får til resten, så er det fucking lille O. Jamen, der er ikke plads, de æbe. Okay. Det er der rigtig. Jo, det er der faktisk, Simon. Det er der sgu da. Det siger vi ikke til nogen. Ah, nej. Det er slet ikke fordi, at dem er helt ligesom. Jeg ser det lige nu, vel? Hvad er det på det der? Ej, så er ikke noget mad. Jeg har masser af mad. Jeg har masser af mad, synes jeg. Nå, altså, jeg mister bare sprinten. Du har sprint for helvede. Nå, da. Yes. Så. Der var bare lige tilbage. Hov. Det kommer fandme til at være svært. Hvad er det? Hvorfor det? Åh, okay, vi kan ikke miste 4 damage. Hvad siger du? Hvorfor er der en trappe her? Fordi jeg skulle op. Jo, hvad er den? Du har ikke lavet et andet sted? Som udenfor eller andet? Det var sådan der. Nej. Hvor du så? Det er det fandme. Mission Impossible nummer 2. Ej, det her er kraftet Mission Impossible nummer 2, og for det her shit ser så rigtigt ud. Jeg skal sgu da få det her P til at se rigtigt ud. Det er sgu da svært end det her. Så det er Mission Impossible nummer 3. Ja, åbenbart. Den. Det var sådan et grimt p. Kæft, det var grimt. Du må se det. Må se. Jeg har fjernet det nu. Nej, for helvede. Der vil jeg sige et grimt p. Vi vil se. Det er en lille p, mand. Nå, jeg går lige ud af den bare, så
basalt et stort H. Lidt mindre O. Nej. nej. Ja! Så forfra. Ret stort S. Sådan lidt stort H. Lidt mindre O. Og en stort P. Nu ser det godt ud, det der. Så. What the fuck, Simon? What about that? Right there. Fuck him. Jeg skal bare lige have nogle flere emerald blocks. Jeg udfylder bare. Yes, yes, yeah. Ikke nu. Jeg er alt for lav. Det er rigtigt. Skal jeg lade en kisse? Kisse. Hvad hugger vi træ? Hvad hugger vi træ? Mig? Ja, dig. Jeg har det stadig på mig. Hvorfor det? Ja, det har jeg. Hvorfor det? Hvor jeg kan se det henne. Ej. Hvad er det, Simon? Hvad er det? Jeg klikker E. Simon. Nu skal jeg prøve at komme til det her, Simon. Hvor er det her? Simon, kom til det her, Simon. Ja, altså. Så meget er det fucking hurtigt med pickaxe. Skrevet ordentligt den her gang. Jeg var lige ved at slække min gode pickaxes i din kiste. Bare gør det nu. Bare roligt. Der skal jeg sgu ikke skide med dem. Jo, Simon, kig i kisten. Må jeg få noget glowstone? Yes. Glowstone er der. Jeg tror også, at jeg bruger glowstone end det der. Hvad? Jeg tror også, at jeg bruger glowstone her. Skal jeg hen og glowstone her engang? Nu skal jeg sukker her rank op nu. Sit. Ja, det kan jeg godt. Nu er jeg godt til cool. Au. Jeg er au, bare. Fuck. Die. Tak. You broke my Facebook, now you're going to die. What the fuck, det giver ikke nogen mening. Jo, det her Emerald Plumber, jeg tror lige, hvis jeg har nogle Emerald Plumber, så er jeg flyttet fuldstændig ud. Jeg skal nemlig ned igen. Skal du have flere Emeralds? Nej, det var rigeligt. Jeg har brug for flere Emeralds. Fordi hvis du skulle have flere, så kan du bare holde af. Jeg har rigeligt. Jeg skal have mining token for at smadre noget glowstone. Jeg vil have minet 20.000. Blocks med den her pickaxe. Victor, burde du ikke også smile lidt? Hva? Nej, jo. Burde du ikke også smile lidt? Ikke. Spørg bare. Jo, men jeg er lige i gang med at sætte noget. Spørg bare! Hvad? Det var bare det, du sagde. Så kommer jeg bare lige
Jeg tror lige. Du stiller for helvede. Fuck, du larmer. Hvor er med larm? Hvad? Hvor står det pisse langt ude? Hvor fanden du sat en hel masse fucking... Hvor er det helt... Jeg synes, at du var alarm. Ja, nej, spørg. Lige meget, du bør... Det er ligegyldigt, Simon. Det er ligegyldigt. Lad være med... Okay, Simon. Og nu er det ikke længere ligegyldigt. Jeg sagde, lad være med alarm. Lad være med alarm. The fuck? Der. Lad være med alarm. Lad være med alarm. Not open yet. Okay, nu skal jeg bare sætte resten af det her fucking lort med. Lad være med jeg lægger! Det? Nå, det var fordi min reset. Mit eventøj. Nå, men det er nu så. Hvor er jeg her? Nå, så er det lige godt, jeg har den Min er blevet resettet. Tak for informationen! Tak af lige måde. Skulle det være en anden gang? Nej, det skulle det ikke. Det tror jeg, siden du sagde tak for informationen. Nice. Rank op i R. Er du i R? Du kan ranke op en masse gange, siger du bare. Jeg gav dig jo 1 billion. Og du kan ikke ranke op igen. Nej, men jeg ikke ranke op igen. Du kan ikke ranke op igen. Seriøst? Ja. Nå, havde du allerede brugt din 1 billion? Nej, ja, nej, jeg brugte nogen skid, nej. Okay. Hvornår kommer du tilbage igen og hjælpe mig med det her? Nej, prestige. Okay, og det er ret irriterende at sidde og gøre det selv. Cry over it. Jamen, nej, så kan du mene imens, at jeg kommer i prestige. Jamen, jeg skal gøre det her færdigt for helvede. Skal jeg arbejde færdigt? Det bare gøre senere. Kan jeg ikke bare gøre senere? Later. 10 hours later. 10 hours later. Fuck, der er mange diamonds her egentlig. Væk 3. Fuck, det bænder ikke. Væk. Det troede jeg, man skulle. Jeg har en anden bedre. Bing. I stedet så du har taget den. 20. 20? Jeg er ikke nogen 20. Og der kan du sætte en trappe lige op. Det betyder ikke, jeg er en 20. Hvor er mine ting så henne? Ved jeg ikke. I dit inventory? Nej, ikke mit inventory. Måske jeg har solgt den? Jeg har sgu ikke solgt den. Det kan da godt være. Jeg har sgu nej. Jeg elsker den her set mine. Den er så beautiful. Jeg havde en anden. Jeg elsker den her set mine. X. Den er nice. Jeg havde en anden X, men hvor er den henne nu? Jeg kan finde den. Hvad har du? Har jeg havde min anden man hedder med X, men den er væk nu af en anden grund. Jeg er meget sikker. Jeg er sikker på, du har. Skal vi vide? Mm. Kom selv og kig. De bliver sikkert glæde. Okay. Kom selv og kig. Har jeg sagt. Hvis du ikke tror på mig, så kan du bare sætte ind og kigge. Du kan sætte ind og kigge. Nej tak, så jeg har allerede sagt til dig. Jamen så tror du også på mig. Nej, jeg tror ikke på dig. Sæt ind og kigge. Så skal du nok tro på mig. Nej tak. Jamen så tror du også på mig. Nej, det gør jeg. Jeg gider bare gå ind og kigge. Hvorfor ikke? Fordi! At?
de ikke gider at gøre det. Eller alt for langt væk. Ja. Det er der også. Fuck, du så for diamonds. Hvad? Jeg var løbet så for diamonds. Gør du nye? Ja, nej, ikke nye, bare flere. Måske er den i en interchest. Ja, mit nervøs har været fuld. Jeg har skrevet nogle interchest. Det kunne godt være. Har jeg det ikke? Jeg har aldrig lavet nogle interchest. Hvor hvad skulle jeg have en, når jeg ikke har lavet nogen? Jeg lavede ægger. Og hvorfor lugter der sukker? Fordi at jeg ikke hacker. Nej, det er i hvert fald ikke derfor. Jeg hacker altså ikke. Du gør. Det ved alle, Simon. Hvad er man lige om det? The fuck? Lad være med at lyve, altså om min karriere som ikke hacker. Nå, jeg mener om din karriere som hacker. Bums. Jeg hacker altså ikke. Jo, du gør! Jeg har bare fået min mus. Hvad har det med tingene at gøre? Jeg er bare god. Det er kun dig, der er top hacker her. Ikke mig. Jeg er hacker sgu da ikke, din ged. Det kan man da se. Ja, jeg ikke gør. Den måde, du scroller rundt og så alle i hovedet. Jeg kan ikke, du mener det der. Jeg mener, alle i hovedet. Når scroller rundt og slår alle i hovedet. Du bruger jo aimbot til det bue. Ej, jeg gør jo ej. Der var lige på min telefon. I telefon? Ja, min telefon. Ja, din telefon. Ja, den man kan spille på og ringe med. Jeg ved godt, hvad telefonen er, det må du forklare mig. Nå, det lyder ikke sådan. Good retire to do the ability. 1 minute in. Jeg har snart 2 billioner. Mhm. Jeg har snart... Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad det er, sådan her. Jeg har snart noget. Okay, start er færdig med at erstatte alle de her 13 mure med diamond. Hvor meget har du af noget? Hvad er noget? Noget. Hvad er noget, fordi noget, eller hvad? Snakker du om det? Jeg har virkelig snart 2 bil. Vi er nemlig lige ødelagt. 20.000 blocks med den her pickaxe. Med den her cookie pig. Altså pig med ris. En cookie pig. Nom. Står der tykker på din cookie pig eller hvad? Jeg har også cookie armor. Cookie Lord armor. Cookie Lord. Og så står der the pick of Cookie Lord. What? The pick of Cookie Lord. Du har kommet til nether. Ja, det er fordi jeg er så sej. Du skal simpelthen tur i nether. Det er fordi jeg var alt for sej til Gud. Du var ej. Du var for dum til Gud. Skal det få rundt i nether? Nej, det var bare fordi jeg var alt for sej. Og jeg kunne ikke have sådan en sej oppe i himlen. Du skulle ikke op i himlen. Det kommer jeg. Det gør du ikke, nej. Du kommer jo godt på himlen på noget som helst tidspunkt. Oh. Ej. Oh. Oh. Nej.
Nej. Åh, det er det nemt. Det ser også lige som mig. Det er helvede, tror du? Alting er nemt i helvede. Nej. I think I like it better. Det er meget svært at finde sig en god kæreste ind i dig. Hun har mund. Larmer. Hvad? Du larmer, sagde jeg. Ikke larmer. Larmer. Jeg tror du sagde, at du har en hammer. Det har du ikke, nej. Du har ikke nogen hammer. Nå, okay, jeg tror nok, at det er nok for i dag. Det er nok for i dag, så er I nok på at sidde og kede jer lidt. Nå, men med den her video, det var bare, at jeg viser den her awesome server, og ja, og så vil jeg snart kunne komme ind i min shop og købe noget der, hvis jeg har lyst til det. der kommer en! Cookie. Åh, så har været. Vi skal lave en cookie på vores shop. Ja, jamen også, den har faktisk noget meget unikt i den. Det er, du kan faktisk spille cookie-klikker. Det synes jeg faktisk, jeg selv var ret sjovt. Hvor folk kunne sidde og spamme på knappen konstant. Og lige så vidt, der så var det glitchy, så... Hvad? Ja. Det var smule glitchy. Men serveren er pisse god. Ja. Så bare join. Lad være med at holde jer tilbage. Det er bare... Yes! Skal jeg se der? Nu bliver jeg snakke om. Det hjælper. Ej, jamen. Der var lidt af pisse der. Så er det næsten redone serveren igang. Okay, nu kan du grafisk vise, at jeg kunne klikke. Så ser han. Start. Så sidder jeg og klikker en masse cookies. Det er jo omtrent sine cookies også. Fuck. Der. Daum. Ba-ba-da-bau. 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 Okay. Nå, men det var så selv for i dag. Så jeg håber, jeg kunne lide det her, og hvis I gerne vil noget mere, så må I... Hvad jeg laver? Okay. Nej, Nej, Som jeg sagde før. Hvordan fanden er det der store hul kommet ud der? Bam, bam. Okay, nå, men... Skal vi se to? Så sagde før, så var jeg delen med det her. Det er bare at vise, serveren. Hvor som den er. Og man kan klikke på den. Ja, selv finder ret nice. Lade, ja. Jeg håber, I kunne lide den video, og hvis I kunne det, så må I meget gerne like, subscribe og... Og abonnere. Vi skal det samme som fucking subscribe for helvede. Okay, ja, så vil jeg bare gerne like og subscribe. Ja, og så er det serveren. Vi selv har Minecraft og spiller det. Jeg så lavet link, jeg har ikke linket bare server koden nede i beskrivelsen. Så vi har fantastisk godt derude, og jeg håber, at vi ses næste gang. Og hvem fanden har ødelagt glowstone ud her?